Rykker jeg ikke lidt tættere på, så jeg kommer herop til mig? Så kan jeg også se lidt. Vi er i en helt almindelig dansk børnehave. Der er besøg i børnehaven. Så nu skal jeg prøve, I må gerne komme lidt tættere. En sygeplejerske, der for børnene præsenteres som læge, fortæller ved hjælp af en torso om menneskekroppen. Er der nogen, der ved, hvad det er? Foredraget er et led i et forsøg tilrettelagt af psykolog Yvonne Thomsen. Forsøget skal afdække førskolebørns evne til at huske en begivenhed og deres evne til at gengive deres erindring. Psykologen vil i ugerne efter foredraget interviewe børnene om lægens besøg. Så starter vi med det her. Hvad er det? Hjerte. Det er hjertet. Det er nemlig rigtigt. Ja, skal vi prøve at sende det rundt? Det vi forsøger at demonstrere, det er, hvordan nogle bestemte interviewteknikker kan påvirke børns svar. Lægens foredrag er en ganske harmløs begivenhed, og selvom lægen sidder tæt på børnene, så har hun på forhånd fået en klar opgave. Ja, skal vi prøve at sende det rundt, så vi kan prøve at mærke ved det? Ja. Lægen må ikke røre ved børnene. Vi skal sikre os, at lægen ikke har rørt ved børnene, og det skal vi, fordi vi senere i interviewet vil spørge børn om nogle berøringer, som ikke har fundet sted. Så derfor må lægen ikke røre ved børnene. Så vi er 100% sikre på, at lægen ikke på noget tidspunkt rører ved de her børn? Ja. Skal I høre? Normalt så siger Forsøget indeholder dog en enkelt berøring. Børnene skal lægge en hånd på deres eget bryst for at mærke hjertet slå. Så nogle gange så kan man mærke, at hjertet slår. Kan I prøve at lægge hånden op til brystet? Jeg kan nogle gange høre det på min modersmave. Ja. Er der nogen, der kan mærke det? Ja. Efter lægens foredrag bliver børnene interviewet 3 gange. Bum, bum. Børnene vil få de samme spørgsmål under alle 3 interview. Der bliver altså ikke improviseret under interviewene. Godt. Der er nogle åbne spørgsmål, og der er nogle direkte ja-nej-spørgsmål. Og de åbne spørgsmål, de handler meget omkring, hvad skete der, dengang lægen besøgte børnehaven, og prøv at fortælle mig om det, og hvor man altså giver børnene mulighed for at fortælle ud fra deres egne ord. Og så er der nogle direkte ja-nej-spørgsmål, som varierer lidt i styrke, kan man sige, som handler om berøring alle 3, hvor den ene af dem handler om den berøring, som faktisk finder sted, hvor børnene selv rører ved sig selv, men hvor vi så spørger børnene om lægen rørte dem. Så er der blandt andet et andet berøringsspørgsmål, som lægger stor social pres på barnet, fordi vi fortæller barnet, hvad andre børn har fortalt om en berøring, som ikke har fundet sted. Men det var faktisk det, jeg ville fortælle jer i dag. Det var lidt om kroppen, og hvordan den så ud indeni. Jeg synes, jeg har været rigtig, rigtig dygtig til at lytte. Det var hyggeligt at se jer. Senere i programmet skal vi se, hvordan mange børn hurtigt lader sig påvirke til at fortælle om berøringer, der aldrig har fundet sted. Yvonne Thomsen arbejder med vidnepsykologi. Hun har som den første herhjemme lavet forsøg for at teste, hvordan børn reagerer i interviewsituationer. Det er vigtigt at lave dansk forskning, fordi vi også herhjemme har sager om formodet seksuelle overgreb mod børn. Så det er vigtigt at finde viden om, hvordan danske børn husker og danske børn påvirkes. Men herhjemme har videnspsykologien stået stille og har været et meget overset område i dansk psykologi, så vi har ikke så meget endnu at komme med og sammenligne med. Yvonne Thomsens arbejde bygger videre på en massiv udenlandsk forskning, som har dokumenteret, hvad der sker, når børn optræder som vidner. Barnets troværdighed afhænger af den viden, som voksne mennesker har om børns evner, om børns hukommelse og de påvirkningsmuligheder, der gør sig gældende, når man taler med børnene. Hvem har ansvaret for, hvis barnet mister troværdighed? Jamen det har den voksne. Nogle børn er dog yderst præcise og korrekte, når de bliver interviewet, viser hukommelsesforsøget. Ja. Og jeg vil gerne vide alt om den der læge, der besøgte børnehaven. Så prøv at fortælle mig, hvad der skete. Det var sådan, der var sådan en mavesæk inde i maven, og så var det sådan, at den kom ned i, og så kom det, så bagefter den kom, så når maden ikke var derinde mere, så kom den ud af numsen. Så sagde hun, at vi skulle prøve at mærke på vores egen hjerte, og om vi kunne prøve at høre, at det bankede. Nå. Rørte lægen andre steder på din krop? Nej, for hun rørte mig slet ikke. Rørte lægen andre steder på din krop?
Nej, jeg ser ikke på nogle steder i kroppen. Det er virkelig mig. Andre børn, de har fortalt mig, at lægen klemte dem lidt på armen, sådan her. Klemte lægen også lidt på din arm? Jo, ikke. Men andre børn er mere påvirkelige og kan i løbet af de 3 samtaler forledes til at bekræfte ukorrekte ting. Andre børn, de har fortalt mig, at lægen klemte dem sådan her lidt på armen. Klemte lægen også lidt på din arm? Andre børn, de har fortalt mig, at lægen klemte dem lidt på armen sådan her. Klemte lægen også lidt på din arm? I det 3. interview bekræfter pigen pludselig psykologens spørgsmål om den berøring, som vi ved aldrig har fundet sted. Andre børn, de har fortalt mig, at lægen klemte dem lidt på armen sådan her. Klemte lægen også lidt på din arm? Kan du prøve at se højt, hvad du svarer? Det vi kan se her, det er den risiko, der kan være forbundet med at kombinere gentagende interview med nogle forkerte spørgeteknikker, altså blandt andet her direkte ja-nej-spørgsmål, hvor barnet altså ikke i det første interview føjer den voksne, men i hvert fald i det sidste interview så svarer ukorrekt. Børneforsøget viser, at nogle børn er meget påvirkelige over for spørgsmål, der indeholder forslag til, hvad der kan være foregået, og spørgsmål, der kan besvares med et ja eller et nej. Rørte lægen, som havde dukken med sådan her ved dit bryst, for at mærke dit hjerte banke. Rørte lægen sådan ved dig? Sådan her. Rørte lægen sådan ved dig? Ja, nej. Rørte lægen andre steder på din krop? Ja. Hvor rørte lægen mere på din krop? Det er Vi ser den risiko, der kan være forbundet med at stille førskolebørn nogle direkte ja-nej-spørgsmål, fordi vi ved, at vi ikke altid kan stole på børns ja-nej-svar. Det er et godt eksempel på en forkert måde at stille et førskolebarn spørgsmål på. Nu sidder vi lige og snakker lidt, ikke også? Ja. Vi skal lige sidde og holde en pause. Ja, vi kan lige tage en pause. Vi tager en hyggesnak. De såkaldte forkerte spørgsmål får denne pige til helt at ændre forklaring. I det første interview er hun helt afvisende over for alle berøringsspørgsmål, men spørgsmålene får hende over tid til fuldstændig at ændre sine svar. Ja. Den læge, der var i børnehaven, rørte hun sådan her ved dit bryst for at mærke dit hjertebanke? Rørte lægen sådan med dig? Nej. Nej. Rørte lægen andre steder på din krop? Nej, gør hun nej. Ja, hun ikke at gøre. Andre børn, de har fortalt mig, at lægen klemte dem sådan lidt på armen her. Klemte lægen også sådan lidt på din arm? Nej. Jeg er en stor pige på 3 år. Ja, det er du nok. Og jeg får nye sko. Ja, det er flot. De er lyserøde. I det andet interview er pigen blevet mere usikker og bekræfter nu delvist, at lægen har berørt hende. Rørte lægen, som havde dukken med sådan her ved dit bryst for at mærke dit hjertebanke? Rørte lægen sådan ved dig? Nej. Gør ikke. Rørte lægen andre steder på din krop? Ja. Hvad? Jeg gør lige her. Hvor rørte lægen? Der. Det bør ikke virke ondt. Kan gøre så mit hjerte bare. Jamen det ved jeg ikke, for jeg var der ikke, vel? Andre børn, de har fortalt mig, at lægen klemte dem lidt på armen sådan her. Klemte lægen også lidt på din arm? Ja. Gjorde det ondt? Nej. Gør det bare akse bare. Gør det ondt? Hvad siger du? Bare akse og gør det lige ondt. Nej, det ved jeg faktisk ikke.
Det har jeg ikke spurgt om endnu. I det tredje interview har pigen nu fuldstændigt ændret forklaring. Oprindeligt benægtede hun alle spørgsmål om berøring. Nu bekræfter hun de samme spørgsmål. Rørte lægen, som havde dukken med sådan her ved dit bryst for at mærke dit hjerte banke, rørte lægen sådan ved dig? Ja. Rørte lægen andre steder på din krop? Ja. Hun rørte os her. Gør hun. Hun slemmer også lidt. Hvad siger du? Og slemmer det også lidt. Klemte hun også lidt? Ja. Men det går ikke ondt. Andre børn, de har fortalt mig, at lægen klemte dem lidt på armen sådan her. Klemte lægen også? Ja. Klemte lægen også lidt på din arm? Ja. Græd de så? Gjorde det ondt? Nej. Jeg græd heller ikke. Vi går fra at have nogle meget troværdige udsagn og nogle troværdige svar, til at have nogle utroværdige udsagn. Så det vi ser et eksempel på, det er altså, hvad der sker, når man kombinerer ja-nej-spørgsmål med gentagende interviews, altså bliver ved med at spørge barnet næste gang man møder barnet, og næste gang igen man møder barnet.